Velkommen til Iværksættercafé i Vejle. Hvad kan man få ud af at deltage i sådan en iværksættercafé? Ja, man kan jo møde en masse andre iværksættere og snakke med dem om de ting, man har gang i. Jeg deltager her, fordi jeg er en nystartet virksomhed, så jeg har brug for nogle nye kontakter. Jeg skal simpelthen ud og møde nogle mennesker, ja. Jeg skal også ud og møde mulighederne. Når vi siger iværksættercafé, så er det ikke ment som et fysisk, konkret sted, men mere som et symbol på, at det er et sted, hvor man under mere uformelle rammer kan netværke med andre iværksættere, der er i nogenlunde samme båd. Og derfor så har vi startet det her netværk op, som er lidt mere eventbaseret, lidt mere oplevelsesbaseret i nogle mere uformelle rammer. Får man noget ud af det? Ja, bestemt. Jeg har i hvert fald en givtig kontakt fra sidste gang. Så det var super. En kontakt, så er det hele værd. Netværk, det er det eneste, der er altafgørende fremadrettet, hvis man skal have gang i sin egen virksomhed. Har du mødt nogen derinde, som... Ja, det har jeg. Jeg har snakket med 3, og ja. Så det er jo dejligt. Det er jo derfor, man kommer her. Det, jeg får ud af det, er selvfølgelig at møde nogen, der er ligesindede, og som har brug for netværk og snakke om virksomheder og finde nogle nye kontakter og i det hele taget tale med folk om de udfordringer, som man har som iværksætter og som også mindre virksomhed, som skal begå sig på et konkurrencepræget marked. Jeg deltog på den første iværksættermesse, og det gav mig faktisk 2 kunder. Jamen jeg får det ud af det, jeg møder nogle af de andre iværksættere her i Vejle, og vi kan udveksle de erfaringer, både de gode historier og de faldgrupper, der kan være ved at være iværksætter. Jamen det er sådan set bare at komme ud af busken, og så komme ud og møde nogle mennesker og snakke med nogle mennesker. Man ved jo ikke, hvem man render ind i. Det kan være, at den næste store kunde er der. Det kan være, at den næste gode leverandør er der. Så jo, bare afsted. Jeg synes helt sikkert, at man skal deltage på netværksmesserne for at skabe de forbindelser, der ligger i erhvervslivet i Vejle. Det er et utroligt stort, meget, meget stabilt netværk, man kan skabe sig i Vejle. Der er nogle købestærke og handlekraftige folk, og som man kan se hernede på arrangementet i dag, så er det utroligt hyggeligt at deltage også. Så hyggen og samværet med andre sociale mennesker, som også har erhvervskompetencer, som vi kan bruge til noget, er helt sikkert værdien for os. De sociale medier er jo en oplagt måde at kommunikere på for sådan et netværk som det her. Så derfor har vi lavet en side på Facebook, hvor man kan gå ind og synes godt om og følge de andre og følge med i, hvad der er af arrangementer, events, få gode tips og tricks og kommunikere med hinanden. Networking, det er jo faktisk bare vejen til at få nye kunder, og det er det, jeg står for.